Dorte, hun har sagt, at han Santa stadigvæk spiser. Ej, Emma. Emma for Spiser deres mad. Ja, gør det der mening. Ej, Emma. Emma, stop. Vi skal da også råbe nedad. Hvor mange år er det? Du bliver et. Så du spiste det hele? Det er Lakkers kage, han skal spise det hele. Ja, det er Santas. Santas leverpostej. Ja, nu kommer de til leverpostej. Santas, tag den nu! Sagde også, han også er godt i gang. Hvem tager kødbenet? Det gider de ikke. Nej, det gider de ikke. Så længe. Vi venter til sidst, hvem der tager kødbenet. Okay. Nu se Lakkers hernede. Santas tager kødbenet. Nej, godt. Det har han lige gjort. Det er en pragtfuld kage, vi har lavet. Lad os se. Santas så det hele. Kom så, Lakke. Nå, Lakke. Ja, kom så, Lakkes. Kom så. Bandit. Emma, stå her. Jeg gider ikke mere. Der er is. Der er is. Ikke også? Is. Ja, sådan. Der skal mere i. Ej, Julie. Kan jeg se på Santa og Santa? Sgu da glad. Ja, det. Hvad sker der lige? Santas? De gør ikke gang det. Jeg kan stikke benet. En hundelort. Ej, så gå væk derfra. Julia samler is. Julie! Jeg giver lige drengene mere. Se her, drenge. Julia samler lige sne. Hey. Der er ikke noget sne. Jo, der Der er ikke noget sne. er is. Nå. Jeg kan lige med fad. Ja. Hey. Julie, fad, så er jeg lige nu. Smagte det godt, Lakkes? Nå, det er fordi Santas har taget. Ja. Lakkes? Og det vil han ikke. Det er fordi, der er smag i det der. Nå. Du kan bare dyppe det i, ikke flødeskum, men jeg har sådan en hundemad i køleskab. Smagte det godt, Lakkes? Eller Santas? Nej, Lakkes. Lakkes. Hvad laver du? Lakkes, Lakkes.